Velkommen hos Marmor Granit. Hos os er det muligt at købe naturens egne produkter, marmor og granit. Vi bearbejder disse sten til mange formål. Køkkenbordplader med nedfræsede vaske- og kogeplader, bordplader til badeværelser, som vindueskarme og som trappestene. Vi forhandler også fliser i marmor og granit til vægge- og gulvmontering. Her i butikken tager vi imod kunder og rådgiver ud fra deres behov, hvorefter vi normalt aflægger besøg hjemme hos kunden for opmåling og efterfølgende tilbudsgivning. Når kunden har bestemt sig, bestiller vi varen hos vores samarbejdspartner, skræddersyet til rummet, hvor de skal monteres. Efter hjemkomst overtager vores søsterselskab, Satsgruppen, opgaven at levere og montere. Vi har et stab af dygtige montører til rådighed, og de monterer, isætter vaske, fuger langs vægge, og kort sagt, som vores motto siger, vi gør arbejdet færdigt. Da vi har et samarbejde med flere køkkenforretninger, leverer vi også bordplader til deres kunder. Vi har mere end 40 års erfaring i køkkenmontering, så vi er meget kompetente med rådgivning og udarbejdelse af forslag til det ultimative køkken. Nyheder inden for branchen er levering af marmor- og granitplader til spise- og sofabord, ligesom udekøkkener er et oplagt mål for vores bordplader, idet de sagtens kan tåle stå udenfor hele året. For at udvide vores salgsområde har vi etableret 2 udstillinger i København samt en i Middelfart, som interesserede kan besøge og se en udstilling af de mest gængse granitter og marmor. Se adresserne på vores hjemmeside.